Hej Vicky, jeg vil gerne bevise tangensreglen ved hjælp af tretrinsregne, hvor vi starter ud med, at vi gerne vil bevise tangent x op i anden, og den måde vi kommer frem, eller hjælpemåde, her har vi vores graf, og værer ud fra de 2 punkter. Og så siger vi, at punkt 1 i x hedder x0, hvor i y-aksen hedder den f parentes x0, hvor i punkt 2 hedder den f parentes x0 plus h, og i x hedder den x0 plus h. Og det er en sekskant, vi har set der. Hvis vi laver en streg, så har vi kaldt det en sekskant. Og det vi vil gerne have er, at det bliver tangens ud fra vores beregning. Så siger vi faktisk, at vi har delta y og delta x, som faktisk bare er vores x-aksel er delta x, og vores y-aksel er selvfølgelig delta y. Og så har vi faktisk bare lægge de to sammen, så den bliver ligesom her, f parentes x0 plus h, parentes minus f x0. Og så i nævner står der ligesom x, delta x, står der x0 plus h minus x0. Og det vil vi starte med at sige, at først og fremmest vil vi jo gerne have i tælleren, at vi ganger det sammen i parenteserne. Og i nævneren vil vi faktisk sige, at x0 minus x0 har jo gået ud med hinanden, så den kan vi fjerne med det samme. Så siger vi parentes, dividerer med, vi kan bare starte med at lægge nævneren ind, det er h, fordi det står tilbage. Så vil vi faktisk gerne sige, at sige x0 i anden gange h op i anden plus 2x0 minus x0 op i anden, så vi ikke glemmer. Så vil vi faktisk bare gøre det samme som vi sort i det øverste og sige, at x0 op i anden minus x0 op i anden kan jo bare godt gå ud med en anden for at gøre regnestykket nemmere. Så siger vi ud med de to. Så siger vi faktisk nu parentes lige med divideret med, vi starter med nævnet igen, h op i anden i tælleren plus 2x0. Og det har vi tilbage, og så plus h. Jeg ser, jeg har glemt h her, så den har jeg bare set h. Plus h minus. Og den går jo bare ud. Den dividerer den h. Der har vi nævner, at vi dividerer med h i tælleren, så det kan vi sige, h bliver fjernet. Og h op i anden bliver næsten fjernet. Den fjerner den ene af h'erne, så det ender med at se ud til bare hvert h. Så kommer det ud til, at den hedder, så er det ikke divideret mere, nu er det bare h plus 2x0. Og det vil vi faktisk gerne have nu, at vi går over til vores graf igen og siger, at h vil vi gerne er ved punkt 2 er kommet så tæt på 0, så at vores sekskant bliver faktisk en tangent i stedet for. Og så har vi faktisk bare fjernet h her. Og så siger vi bare, vi sletter den i. Og så siger vi f definent op i x lige med 2x. Og der har vi beviset for et diffusionsregning. Beviset for det på vores x op i anden. Så
glemte jeg helt at sige, fordi vi følger jo en lineær formel, og der har vi faktisk, her er faktisk også vores, tangenten er også vores A. Så vi kan faktisk sige, at nu hvis vi lige sletter det der hurtigt, så er faktisk tangenten vores A. Plus B. Og her har vi faktisk, vores punkt her er faktisk vores A. Det er bare vigtigt at sige, synes jeg. Så det var det.